En gang imellem står vi over for nogle gåder i vores tilværelse, som synes meget svære at løse. Og derfor har vi spurgt en, der hedder Niham, som kommer fra den 13. dimension, og som jævnligt kanaliserer gennem Dennis, om han ikke kunne være behjælpelig med at kaste lys over mange af de gåder, som vi går og pusler med. Og det vil han gøre en aften, High Vibration Center på Møen, som vi har kaldt jordiske gåder og planetens nye energi. Denne aften vil vi spørge om Niham, eller om han har mulighed for at kontakte nogen, som kan fortælle os mere om det. Det har han gjort ved flere lejligheder, at vi har fået kontakt til nogen, som vidste noget om det. At prøve at kigge på nogle af de ting, vi står uforstående overfor. Der findes en masse ting på vores planet, som vi meget gerne vil have lidt mere at vide om. Diskussionen bølger frem og tilbage. Nogen tror, nogen tror ikke. Og det kunne være meget rart at få at vide, hvad er det egentlig, der foregår. Så kan vi nævne nogle ganske bestemte ting, så kunne man sige, for eksempel har vi i Peru noget, der hedder Nazca-sletten, som alle undrer sig over. Den er fyldt med mærkelige geometriske mønstre, tegninger, lange, fuldstændig lige striber, som man kalder landingsbaner. Og ingen ved, hvem der har lavet dem. Ingen ved, hvad formålet er med disse figurer. Og nogle af figurerne er meget tydelige. Det er et menneske, det er et edderkop, det er en fugl, det er en abe. Så der er nogen, der har prøvet på at illustrere et eller andet. Det, der er gåden omkring den, er, at man først opdagede dem i 40'erne. Indtil da havde man ingen anelse om, at de var der, fordi man kan ikke se dem fra jorden af. Når du går på jorden, kan du kun se nogle sten, der ligger hister her. Men når du begynder at flyve hen over området i en vis højde, så træder disse figurer tydeligt frem, og mønstrene træder tydeligt frem. Og derfor har vi haft denne gåde siden 40'erne. Hvem har dog lavet dem? Jeg mindes engang en nordmand, der hed Thor Heyerdahl, som byggede en græsbåd for at sejle over Atlanterhavet fra Afrika til Amerika. Det lykkedes ham i to omgange. Første gang gik det ikke så godt, der sank båden. Anden gang, der kom han helskindet over. Det han ønskede var at bevise, at det var på den måde, man i sin tid havde rejst fra Afrika til Amerika. Og grunden skulle være, at der i Amerika findes pyramider, på samme måde som der findes i Egypten. Og det skulle så være disse meget avancerede pyramidebyggere, som havde bevæget sig over Atlanterhavet i en græsbåd. Den omstændighed, at han kunne gøre det, er jo ikke noget bevis for, at de gjorde det sådan. Det beviser bare, at han kunne gøre det. Men vi er alt for ofte tilbøjelige til at søge de nemme løsninger frem for de rigtige. Vi vil hellere sige, at så er det nok bare gået på den måde der. Men det er ikke altid det, der er sandheden. I mange år har vi troet på, at pyramiderne blev bygget af folk, der var meget arbejdsomme, og som slæbte sten i en menneskealder tusindvis, og byggede så pyramiderne på den baggrund. Det er ikke måden, det er sket på, det ved vi i dag. Men det er den måde, man helst ville acceptere, for det var noget, der var inden for rækkevidde. Det var noget, man kunne forstå. Folk laver nogle sten og flytter dem og sætter dem oven på hinanden. Det må være sådan, det er foregået. Sandheden var en helt anden, at det faktisk er foregået på en måde, som vi slet ikke havde forstand på og ikke har nogen kendskab til. Nemlig noget med holografier, der kan laves om til sten. Og det var noget, vi jo ikke har kendskab til. Men det er det nemmeste, for det så behøver vi ikke at rokke så meget ved vores verdensbillede. De fleste mennesker er lidt nervøse for at skulle ændre på deres verdensbillede, så de vælger altid at finde nogle løsninger, der lyder plausible. Noget, der kan bruges. Så Nazca-sletten er selvfølgelig noget, man kan lave, hvis man vil. Men det kræver altså, at nogen styrer det højt op fra. Ellers kan man ikke få disse linjer til at være rigtige. Så uanset hvem, der har lavet dem, om de har gjort det med at flytte små sten, så må der være nogen, der har styret det fra en vis højde. Og så er spørgsmålet, hvem har haft mulighed for at flyve i de højder tilbage i tiden? Er det nogen fra Atlantis? Er det folk fra rummet? Hvad ligger til grund for disse sten? Og hvad bruger de dem til? Hvad var egentlig ideen med at lave disse? Var det landingsmærker? Var det budskaber? Var det nogle koordinater? Så det er en af de ting, vi måske godt kunne få belyst den aften. En anden gåde, som også optager mange, det er, at der tilsyneladende i de store skove op i Oregon ved mange lejligheder er set et væsen, som har fået tilnavnet Bigfoot, eller som man kalder dem deroppe, Sasquatch. Og det er tilsyneladende et menneskelignende væsen, som er behåret, meget høj, næsten 3 meter, måske mere end 3 meter høj, som går oprejst, ligesom vi mennesker,
og som har en størrelse, der gør, at de laver nogle fodaftryk, som er ret store. Og da man ikke ser disse væsener særlig ofte, så har man hæftet sig ved, at man ser deres fodspor. Det har så givet dem navnet Bigfoot. Men Bigfoot er jo omgivet af en masse gåder. For det første, hvorfor har man aldrig fundet nogle skeletter eller nogle lig? Hvorfor har man aldrig fundet nogle efterlandskaber i form af bopladser, ildsteder? Og hvor stammer disse væsener fra, og hvorfor er de så menneskesky? Så der er en masse myter omkring Sasquatch, Bigfoot. Og det synes ikke at kunne menes til jorden. For man har forsøgt at sige, kan det tænkes at være en stor bjørn? Nej, det kan det ikke. Dels er den for stor, og dels så kan man se på de billeder, der er taget, at det ligner slet ikke en bjørn overhovedet. Det ligner mere et menneske, der er behåret, som er iklædt i en eller anden meget langhåret dragt, men alligevel ikke et rigtigt menneske på grund af fasongen. Så måske kunne vi den aften få lidt mere klarhed over, hvem er disse Bigfoots, Sasquatch, og hvor holder de egentlig til hen af, siden vi ikke rigtig kan finde dem. Så det er også en af de ting, vi kunne kigge på. Og det samme fænomen har vi hørt også i Tibet, oppe i Himalaya-bjergene. Der er det jo bare en stor, hvid skikkelse. Vi kalder den afskyelige snemand. Jeg ved ikke, hvor afskyelig den er. Den har også et navn, der hedder Yetien. Og det er igen et væsen, som efterlader meget store fodspor i sneen, men som også er meget flygtig, svær at få øje på, svær at fange, og som vi ikke rigtig kan se, hvor pokker holder de egentlig til hende af. Så måske kunne det være sjovt at få belyst den slags ting også. Og således er der gåder i massevis. Alle kender vel til Loch Ness-uhyret. Og der er igen en masse teorier. Nogle har afvist, nogle har sagt, at den er god nok. Og det er spørgsmålet, hvad man tror på, selvfølgelig. Men der findes et eller andet. For det er jo ikke kun Loch Ness-søen, som rummer et sådan uhyre. I Japan, i søen Ichi, der har man også set et tilsvarende stort væsen, der dukker op til overfladen en gang imellem og forsvinder ned i dybet igen. I USA har man Lake Champlain, hvor at man har et tilsvarende opdagelser. Mange mennesker beretter om, at de har set dette her væsen dukke op til overfladen og forsvinde igen. Så spørgsmålet er, kan det tænkes, at der findes en form for øgler, en slags flyveøgler eller svaneøgler eller et eller andet. Man kalder dem plesiosaurusøgler for at være enagtig. Kan det tænkes, at de har overlevet ved at bo nede på bunden af de store søer? Nogle vil sige, at det må være vanskeligt for et sådan stort væsen at skjule sig for menneskene. Vi har gjort store anstrengelser for det. Nej, det er det faktisk ikke. En mand lavede en beregning, hvor han tog den mængde massefylde, der er i et menneske, og gangede op med 6 milliarder. Det vil sige, så kunne han se, hvor meget ville hele menneskeheden fylde, hvis vi alle sammen stod klinet op af hinanden. Og vi ville kunne være i en tredjedel af Loch Ness-søen under vand, uden at blive opdaget. Hele menneskeheden kunne være i en tredjedel af søen. Og det er altså 6 milliarder mennesker, der kunne være under vand. Så på baggrund af sådan nogle tal, så må man være lidt åben over for, at der kan måske godt skjule sig nogle væsener, som faktisk er rimelig store, og som alligevel er undgået vores opmærksomhed. Men om de findes, og i så fald, hvorfor de stadig findes, og om de fortsat vil findes, det er en af de gåder, vi godt kunne tænke os at få belyst.